I fredags der læste jeg højt fra krigsaviserne, og jeg havde en gæst i studiet, som hed den originale stol, som blev brugt til at indspille musikken til radioprogrammet her i London. Og det gik meget dårligt, så derfor har jeg inviteret vedkommende herind igen. Så nu går jeg over til manden, der opfandt kendingsmelodien, nemlig Claes Jakob Baumspieler. Velkommen til igen, Claes Jakob Baumspieler. Nå, der er du. Ja, lige bagved dig. Det er godt. Så sidder du her igen. Ja, i den originale stol. Den originale stol, som blev brugt til at lave kendingsmelodien til her i London. Skrevet og komponeret. Ja, dig. Ja. I denne stol. Ja. Du var herinde sidste gang, og det gik dårligt. Det var der nogen, der mente jo. Ja. Ja. Hvad går galt sidste gang? Fordi det er som om, vi ikke kan høre. Det er som om, at nogen siger, at jeg skal spille med et slaginstrument, som ikke er lige så original som stolen. Som er ting af metal og den slags, så jeg ikke rammer der, hvor det var. Så på et tidspunkt, så siger de, at den her mikrofon, den sidder for tæt. Ja. Så prøvede jeg at rykke tilbage, det hjalp ikke. Så nu har jeg fundet det originale instrument, som er den her, som var det, jeg i sin tid spillede den på. Og den er helt, kan du mærke, hvor skarp den er deroppe? Oha, den er skarp. Så det er jeg tror i dag, er det en høvl? Det er også en høvl, ja. Og hvor lang tid har du brugt på at finde den høvl? Det har taget et sted mellem 14 sekunder og 12 år. Det er et meget dumt svar, synes jeg. Jeg er også syg nu. Okay. Godt. Men jeg synes, at vi skal prøve at høre den, for da den gik så dårligt. Sidst så lad os høre så her i London. Så spiller jeg nu. Vi er så tilbage i 1943. Jeg er nok ikke hænge op på det. Så spiller jeg nu. Ja. Kan der er lidt mere original sound. Her er London. Ja, denne gang virkede det. Dejligt at høre.